Hvad så der alt sammen? Normalt, der snakker jeg jo om krybdyr og de slags ting der, som har med lidt anderledes reptiler og dyr at gøre, end hvad normale mennesker bruger. Men de mange par dage her, eller op til søndag her, har jeg set utrolig mange mennesker, der snakket om fremtiden med TikTok og så videre, så videre. Og mange, der mener, at på grund af de store amerikanske lidt forsvinder, så vil det ændre appen. Og selvfølgelig, så vil det jo ændre appen. En af de ting, jeg meget tit hører, det er, at folk siger, men er der overhovedet nogle europæiske, der kan fylde de her huller op her, som vi vil komme til at mangle for de amerikanske? Og det vil jeg bare sige, at ja, det tror jeg. Selvfølgelig vil appen ændre sig, men jeg tror ikke rigtigt, at det vil ændre det store i det helt store billede. Jeg tror i hvert fald, at nu hvor man kan sige, de populære content creator, de forsvinder, og jeg ved godt, det er sult røv, fordi at man kan godt lide at se sin content creator på den app, man nu bruger. Men jeg tror, at de også forsvinder, så giver det mere de her, der ikke er lige så kendte, chancen for at komme lidt fremad. For eksempel mig selv, så vi så meget om dyr, og slår rigtig meget op igen om dyr. Og det er relativt få europæere, jeg ser, der faktisk, og for den sags skyld danskere, der lægger video op, hvor de også fortæller om deres hobbyer. Og når man så ser, hvor mange views de har, så er det ikke alverden. Og jeg tror bare, det giver sådan som ikke er så kendte igen, og ikke rigtig vil bruge en hel masse penge på appen for at promovere sig selv, at de måske har en chance for at blive lidt mere set, komme lidt mere op i rampelyset, blive lidt mere talt til, snakket til. For som sagt, jeg ser to, der selv har krybdyr, eller snakker om krybdyr, men de laver også alt muligt andet, som får dem til at promovere. Og så er der også nogen, der har brugt utrolig mange penge for at få så mange videovisninger og det. Og altså, det er bare sådan som mig, der ikke rigtig gider at proppe penge på det. Jeg viser jo dyr, fordi at jeg godt lide dyrene, og gerne lide de folk, der ikke ved så meget om de her dyr, og gerne vil lære om de her dyr og alle de her ting. Og jeg tænker også, hvis folk godt kan lide det content, de laver, så trykker de også på følgevel, eller liker videoen, eller kommenterer, eller whatever, ikke? Men jeg ved også godt, at når man er så langt ned i arkivet, som nogen som jeg er, så er vores video bare ikke lige dem, der bliver mest promoveret, eller vist rundt på sociale medier og det. Og det er måske fordi, at jeg som mig ikke rigtig gider at betale noget til TikTok for at få den her views her eller noget. Men det tror jeg måske kan hjælpe, som sagt, lidt nye content creator til at komme lidt mere frem, at der er faktisk flere europæiske lande og content creator, der får muligheden for at vise deres videoer og vise deres kanaler frem, for nu bliver det ikke overdøvet af de her mega store TikTok-foreninger, som bare propper penge i TikTok og tjener penge fra TikTok. Så derfor tror jeg lidt også, det er en god ting, som sagt. Men det var lige det, jeg vil sige omkring det, for jeg som sagt har hørt utrolig meget snak om det, og utrolig mange, der har været bange for det. Og jeg kan ikke rigtig se, hvorfor man skal være bange for det. Altså, enten så lukker TikTok ned, eller så gør det ikke. Og ellers så giver det bare sådan nogle mennesker som mig lidt mere mulighed og chance for at vise, hvad vi har at byde på, og hvor vi ikke bare bliver overdøvet af de her større selskaber, som investerer i TikTok. Kan man sige sådan? Og det her, det er Ludvig. Men hvis du gerne vil se lidt mere om, hvad jeg er for en og den slags ting, swipe endelig, så du kan se min profil og det. Der er et link også ind på min TikTok-profil, der kører direkte til min YouTube-profil, hvor jeg faktisk formidler om de her dyr her. Og jeg formidler dem som et privathold, så ikke så meget lidt ligesom Arnes Verden gør, hvor de snakker så meget om dyr, men mere hvordan det er at have dem som privat, og de ting, man skal tænke på det. Og så har jeg også en Instagram, hvor man også kan se billeder og sådan lidt. Og jeg prøver at uploade lidt mere om bag scenen og sådan noget ind på Instagram. Jeg er bare rigtig dårlig til det. Så endelig gå ind der og tryk på følg, hvis jeg synes, det jeg laver, det er fedt. Og ja, måske vil prøve at give mig en chance for at komme lidt mere i rampelyset. Nu skal vi snart til Dyrenes Dag, og vi skal snart til messe, og det kunne være utrolig fedt at faktisk at livestream noget af det, hvis man kan nå at få så meget op. Så tryk endelig på følg for mere.
Og så er jeg spændt på at se, hvad TikTok har at tilbyde alle os andre her i fremtiden. Så til vi ses i næste video, så må I hygge jer, og hvis I kommer til årsmesse i morgen, så kom endelig hen og sig hej, hvis I ser mig. Det her er Patrick Mathiasen 4. Vi ses til næste video. Moin. Og prøv lige også at tjekke de her fede billeder, jeg lige har skåret til ekstremt billige penge.